Hej. Og jeg har fået Testopack på jer. Nu skal vi og kigge på en af mine tidligere videoer. Eller ikke videoer, men en af mine tidligere verdener. Så lad os gå i gang. Hvordan skulle lægge den? Jeg tror lige, jeg skruer lidt ned. Der. Sådan der. Og det lægger lidt, fordi jeg har fået spawnet heste, og det er helt vanvittigt. Det er en lille gård, det har jeg fået lavet. Og den er jeg faktisk meget glad for. Det er noget jeg ikke filmer, så kan jeg lige gå herind og have lidt sjovt herinde. Nå, men nu vil jeg vise jer noget, og jeg kommer tilbage lige om lidt. Så nu vil jeg sige, vi ses. Så er jeg tilbage. Men det er Fraps, der er helt oppe at køre. Der gider også sige, at jeg gør, hvad jeg gør. Jeg gør, hvad jeg siger, den skal gøre. Nå. Men lige nu, så vil vi se, hvordan man downloader Galaxy Gamings helt nye Testopack. Eller den Testopack, som jeg har brugt hele tiden. Og den, som der også min yndlings. I går ind på den, der hedder Google Chrome. Det kan være alle mulige andre. Men Google Chrome er den, jeg bruger, fordi at den viser, om den installerer eller downloader, eller hvad den nu gør. Og så er den nemmere det nu. Gå ind på den, der hedder BDcraft. Den er BDcraft. Testopack, og så BDcraft. Trykker jeg på. Og så kommer jeg ind her på forsiden. Og så ruller jeg helt ned. Og så ruller jeg helt ned, så jeg download. Og så går jeg ned her. Trykker op i en version, I har Minecraft. Jeg har 1.6.2. Jeg har 1.6.2. Og den står ikke her, den står der. Så trykker jeg der. Og går der lige 5 sekunder. Den her video vil illustrere, hvordan jeg tjente 2500 kroner. Og så skaber det. Så er vi sådan dernede, helt nede i venstre hjørne, at den downloader. Den åbner I så. Når så åbner den, så krydser vi den igen. Det er jo WinRAR, der også er helt oppe at køre på min computer. Det I så kan gøre, det er at I går ned her. Gå ind på pilen ved højre side af WinRAR. Så burde den stå øverst her på WinRAR siden. Og så tager den på skrivebord. Med det, så gør jeg også det, at I går ind hernede og sporer procent. App. Data. Procent. Det er PP. Stavefejl. Nå. Procent. Så kommer jeg med den der routing nu, så trykker jeg enter, så kommer jeg med den der routing. Sådan der. Går jeg på den der hedder .minecraft. Så går jeg ned på den der hedder, det ser anderledes ud, men bindefilen og hele lortet, undskyld jeg siger det, og det hele vil stadig være der. Går I ned ind på den der hedder, er det den her? Ja, så den her. Den trykker jeg ned på. Jeg har nogle reserve Testopacks, og så fuldfører bare den her. Stop. Og så kan I tage den her, og så ind her. Når jeg så har gjort det, så burde den ligge derinde. Så går jeg bare ind på Minecraft.
Og så går I ned her, texture-pack, og så klikker I på den texture-pack, lige har downloadet, klikker I på, og så har I den. Og så kan I spille Minecraft med den her texture-pack. Nu vil jeg sige hej, og håber det var en god tutorial på hvordan man lavede hvordan man lavede en texture pack ind til Minecraft og mange andre ting. Men nu vil jeg sige hej.